CBD-olie har hjulpet mig i min hverdag ved, at jeg restituerer bedre, jeg sover bedre, jeg har ikke så meget tankemylder, jeg er en bedre chef, jeg er en bedre ven. Den har hjulpet mig på mange forskellige måder. Jeg hedder Mathias, jeg er 29 år, og jeg er selvstændig og bor her i Viborg. Jeg driver forskellige forretninger, og så træner jeg en del i min hverdag, går meget i sauna og nyder lidt livet. Min oplevelse med Cannavitas kundeservice har været utrolig god. De svarer inden for en time, føler jeg, og man har produkterne 2 dage efter, man ligesom har bestilt dem. Så alt i alt en virkelig god kundeservice, synes jeg. Jeg valgte Cannavita frem for andre, fordi at jeg føler, at Cannavita er dansk, og jeg føler, at jeg havde en mega god følelse første gang omkring det, og jeg kunne mærke, at det var sådan et naturligt, rent produkt. Så det var derfor, jeg blev ved med at bruge det. Jeg vil sige til dem, der ikke har prøvet CBD før, at de skal prøve det.